Hej og velkommen til Asger Gaming, og i dag så skal vi spille noget Minecraft med mit Michael Baggy Facecam. Men det er ikke fordi at jeg sidder med en citron her. Ja, okay, lige nu virker mit Facecam ikke så godt, men fuck! Fuck! Det er bare helvedes det. Okay, så tror jeg vi fjerner mit facecam. Fuck! Okay, jeg gør noget mere. No, fuck! Og så er jeg tilbage. Så vil jeg alligevel prøve, og så skal jeg lige se her. Kan vi sådan, jeg vil sige, okay, det er meget med facecam. Fuck. Hvorfor gjorde jeg også det? Nå, anyways. Vi skal spille noget Towny herinde på Freakyville, og jeg Nora spiller også herinde. Hej Nora. Hej. Hvor er du henne? Hvorhen? I byen eller hvad? Ja. Ja. Nå, men i hvert fald det her er Noras hus. Og så og jeg er blevet overassistent. Yes. Og jeg er blevet VIP, fordi jeg har en YouTube-kanal, så sidder de nu. Det er også. Shout out til de mega fede drenge, Manuel 07 og og Magnus. Shout out til dem, de er nogle mega cool fyre. Så det var sådan det for den her intro. Nora. Skal lige lave brød. Ja, værsgo. Der er også 2 brød i isen. Seeds, det var okay, jeg har 60 brød. Nora, jeg kan ikke være med i din shop. Nej, det ved jeg ikke. Nora, så får du lige 3 seeds her. Værsgo. Tak. 45 seeds. Nej, det var vist din egen. Ja, det er det. Så gør vi lige sovn der, og så... det er også her noget. Ja, og så Jonas Udsing, det er en af mine venner, som der spiller på en storebrors computer. Og han hedder Jonas, så ja. Men så det er simpelthen vores hus. Ja, og dem der er med i det her hus, det er Jonas Udsing, en af mine venner, og så Josefine, som også er med i den her by. Yes, og så selvfølgelig mig. Ja. Fordi hvem gider ikke have mig boende sammen med dem? De fleste. Men hvad skal vi lave nu? Hvad er der egentlig at lave her? Vi kan gå på opdagelse og skaffe ressourcer. Det synes jeg lyder som en meget god idé. Hey, hvad er det her? Mødesal. Overfor. Wow, er det det? Det er ikke meget, det ved du. Nej, det havde jeg regnet ud, men alligevel. Nå, hvor skal vi gå hen? Kom. Yes, borgen. Nej, varp. Wow. Skriv lige varp. Yes, det har jeg gjort. Så hvor vil du gå hen? Marker? Kan vi prøve? Nej, plots. Bilka. Jeg var sgu da i Bilka. Varp plots. Hvorfor?
aner det ikke. Jeg prøver bare at komme et sted hen. Jeg tager så til Warp Jeg tror det, hvis man ikke har nogen by, at så kan man komme hen til nogle plots og bo. Warp Bilka. Yes, jeg skal i Bilka. Mob spawner. Der er en skattejagt. Hvor er det? Så skriver man hvad? Skatte. Ja. Skatte. Det er ikke med mellemrum. Jagt. Boom. Hvad skal man? Okay. Det ved jeg sgu da ikke. En masse dødt og græs. Der er ikke PvP. Nå, hvad gør man? Hvor gik du her? Ned. Nå, det ved jeg ikke. Pas på. Og du skal lige shift. Jeg ved ikke, hvad fanden går det her noget ud på. Nej. Og kan man mine det? Nej. Nå. Hvad går det her ud på? Aner det ikke. Noget for sådan det. Bil kan noget lort. Det ved jeg da ikke. Har du ikke været der? Jo, men jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre der. Der er i hvert fald en mobspawn. Det er fordi, det ikke helt er færdigt endnu. Ja, okay, du siger noget. Derovre skal der stå et eller andet. Ham der ejer bilkassen. Skal skrive, hvor meget det så koster. Ja. Jeg tager altså hen til mobspawner. Fuck. Hvad? Mobspawner, there we go. Nogle af det ved bilkassen, din knaptorsk. Er der mobs? Og er det bare sådan en der? Man kan stå op til det. Hvordan aktiverer man den? Er det ikke engang aktiveret? Nå, det tror jeg ikke. Hallo? Du burde gå det igennem en blok. Ja. Ikke på mit sted. Level 10. Man kan enchant her. Nej, virkelig? Det havde jeg da slet ikke regnet ud. Det der det er til level 20. Det der det er til level 30. Du kunne godt bruge noget XP, hva'? Ja, og nemlig på level 19, ja. Og hvis du kommer op til level 20, og får et godt enchant. Eller i hvert fald en mellem enchant. Det er kedeligt det her nu. Lav Jensens Rød. Ja. TPA. Magnusson. Undskyld hvis jeg at det er forkert udtalt, men ja. Jeg vil også komme derover. Jeg vil også derover. Kom nu her. Yes, mange tak. Virker det? Hvad gør den? Noah! Du sidder bare og laver ikke en skid. Hvad gør den? Den gør sådan, så når man trykker her, boop, så rykker den tilbage og frem.
Okay. Så han skal vil lave et hemmeligt sted, eller hvad? Åben for den. Jeg kan altså ikke trykke på den. Det er bare... Ja. Nå, det er hernede. Hvad? Ikke noget. Enderman! Oh, fuck! Red af, Enderman. Ja, dø! Pico. Hvor er den? Der er en langs mobspawner, der ikke fungerer ordentligt. Det er den der oppe. Den der. Jeg ved ikke. Hvad sker der her? Jeg er også ligeglad. Der er stadig E. Men like, hvis I gerne vil se mere Towny. Og videoen er ikke slut endnu, by the way. Jeg vil bare lige minde jer om det. Så Okay, de har lige fjernet. ja, jeg må virkelig også. De har lige fjernet det hele. Ja, Lol. Hvad så, Arn? Nå. Arn, har din bolden? Skal man mine? Kan vi mine? Jeg kan godt. Kan jeg også? Du er ikke Assi. Hvad? Jeg er der VIP. Det er ikke det samme. Spørg om du må være Assi. Bare spørg om du må være Assi. Så siger vi... Jeg skriver lige, at vi optager, og så... Jeg skal skrive TC. Må jeg godt være Assi? Fordi jeg optager. Ja. Vi bare må... Hvad sagde du? Må jeg godt være TC? Må jeg godt være Assi? Ja, sådan der. Please. Jeg ser lige. VIP. Jeg spørger lige Emanuel. Assistent Mr. Arne, Bruns, Simon Speedy, ATV, Basse, Jule, Mr. Clonestone og Jule, Emanuel, Minecraft Guy. Der er rimelig mange, der er Assi. Det var mig, der lige fik XP. Okay. Yay! Hvad sagde du, man skulle skrive? TC? Ja. Før det bliver blåt, og så skriver man i bychatten. Så. Hvor er man? Mange tak.
vi nu mine? Jeg skal lige se, kan du godt få det her? Ja. Og lægger lidt, men det kan vi ikke gøre noget. Ja, okay, skal vi ud med nu? Ja, hvor er det henne? Skulle varpe mineverden. Mineverden, undskyld. Warp. Mine. Ud i et. Ja. Verden. Sådan der. Okay, ja, og Hvor er du? Hvor er det? den der. Okay. Er det der kvarts? Hvorhen, så er det? Nå, derovre. Er du her? Asger her. Wow, der er en kryger. Asger her. Ja, jeg skal lige nakke den kryger. Nej, det gjorde du for mig. Okay, så skal vi bare stå. Oh, fuck. Yes, jeg fik et kill. Asger, jeg er heroppe. Hvad? Hvad skal vi? Hvor er det bedste sted at mine? Eller, vi skal bare ud og undersøge her. Men vi skal væk herfra, så vi kan finde en corner. Jeg tænker, har du et crafting table? Hvorfor? Fordi jeg kan lave, jeg har noget træ, vi kan lave både. Er det ikke nemlig? Hvor meget træ har du? Hvad? Hvor meget træ har du? Nej, jeg har ikke en... noget træ. Eller en crafting table. Men Asger, dyrene nakker jeg, fordi jeg har fire. Yes, Ja, så... ja, okay. Så får vi... bedre med. Det skal varme det. Wow, jeg mangler et stykke træ Og for at lave en god træ. jeg er også godt på vej. Det må jeg også skulle. Der er en crafting table herovre. Wow. Ja, der står Det må jeg undskylde, jeg skal lige svare min far her på Skype. Yes. Sådan der, så er jeg tilbage. Hvor gik du af, så? Bare tilbage til mig. Okay. Sådan der. Yes. Se, der står lige 3 crafting tables her. Er der også noget træ? Ja, det er der længere herhen. Det er bare ikke særlig fedt at være her lige i starten. Der er det bare sådan. Ja, lige i starten er der hvad? Lige i starten, når man kommer herud, hvor man kan smart blokke, der er det bare weighted fuldstændig. Altså der er det bare virkelig lort. Skal lige ja i chatten. Hvad? Skal lige ja i chatten. Ja. Okay, der er masser af træ her. Og birketræ, det skal vi bruge til vores hus. Det er mega godt, at vi lige fandt det. Eller jeg lige fandt det.
join miner. Hvad? Skriv lige jobs, join miner. Hvad for noget skal jeg sige? En skråstreg. Mm. Jobs. Slash. Hvad siger du? Jobs, join. Jobs. Mellemrum. Ja. Join. Hvad? Og så miner. Mellemrum. Ja, miner. Miner. Men vi skal snart til at runde episoden af. Skal vi? Ja. Jo, okay. Ja, men vi kan godt lige nå lidt mere. Ja, lige 5 minutter. Nå, hvad skal vi nå nu? Du kan lige tilbage til mig. Yes. Sådan. Min YouTube-kanal bliver mega meget. Der bliver snakket om min YouTube-kanal. Hej alle sammen, der spiller inde på den her server. Sig hej til YouTube. Jeg bruger lige min pickaxe på gulvet i stedet for min Men Asger, vi skal bruge det her, fordi at vi skal have lavet det er det, vi bruger til at lave plots ud af. Nå, okay. Så det skal vi lige have. Altså, når det er blevet postet. Der er mega meget af det. Der er lava. Der er også mega meget lava. Og I kan smide en kommentar, hvor I skriver, hvad I synes, vi skal gøre i næste episode. Eller komme ind og spille med os. Ja, det kan I også. Bare spørg Arne Magnusson herinde på serveren. Han er på hver dag. Han er rimelig meget på. Så. Ja. Og det er også så. Ja. Og ellers så bare lige vent en halv times tid, så skal en eller anden nok være på. Ja. Kan du godt give mig dit posten? Ja. Men hvis I gerne vil have... og Enderside. Nå, hvorfor? Bare gør det. Hvorfor? Okay, bare lav det om til posten. Polished. Så. Jeg har 2 stacks lige nu. 2. Det er næsten 4 stacks. Og vi kan lige få noget mere her. Jeg skal lige mine noget kul. Okay, snart nok. Jeg fandt noget mere her. Jeg tager det. Bare sige, hvis du mangler noget, jeg har masser. Jeg vil lige se en gang, om vi lige kan... Jeg ved ikke, om det hjælper for jer. Jeg kan lige prøve at kigge... Jo, det hjælper vist en lille smule, håber jeg. Ellers så må jeg så skrive det i kommentarerne, hvis der er noget, jeg skal ændre på. Men måske snart får vi et nyt optagningsprogram. Ja, efter sommerferien. Men i hvert fald så... I sommerferien kommer der nok rimelig mange videoer ud, så... Ja, det gør det nok. Men hvis I gerne vil være opdateret, så følg mig på Twitter. Asger Games, eller bare søg på Asger Gaming, så. Og det er samme profilbillede som YouTube, så det skulle være rigtig nemt at finde. Ellers så skriver også i kommentaren, hvad man
skal skrive. Jeg kan ikke finde ud af at lave links endnu, men ellers så men der tweeter jeg, hvis jeg skal optage endnu, eller I ved, bare basic ting, som jeg lige kan være opdateret på, eller nu har jeg fået et redigeringsprogram, eller hvad det nu kan være. Så også hvis I vil i kontakt med mig, så gør I det der. Jeg vil også være her for jeg tror lige jeg siger TPA og så og skulle lige ikke rigtig kan se noget af det. Ja, jeg skulle sige lidt, men jeg kan ikke rigtig gøre så meget ved det. Men nu tror jeg også at hej med dig, Nip. Men tak fordi at I så med i den her video. Håber I kunne lide den. Hvis I kunne, så smid et like. Jeg kommer lige om lidt. Og subscribe. Siger farvel. Yes, det er godt. Hej, sig hej til YouTube alle sammen. Hej hej. Men hvis I kunne lide videoen, smid et like. Hvis I gerne vil se flere videoer med mig og Noah, min lillebror, så subscribe. Og vi ses. Hej hej. Hej.